Hej, jeg hedder Lisbeth Edelmann, og jeg er Ph.D. i musikvidenskab og har arbejdet rigtig meget med fankultur. Hvordan vil du definere det at være fan? Det at være fan, det handler om, at man ligesom går mere. Det er en lidt slap definition, for man har ikke nogen så meget videnskabelig, men det handler om det der med, at man går mere op i noget, man bruger mere tid, man bruger flere penge, man lægger flere følelser i det. Så man kan sige, hvis man skulle tage et kort, så ville det sige mere eller overflod. Hvordan vil du definere ordet fankonflikt? Nu er det jo ikke et ord, jeg sådan set kender så meget på forhånd, men det er vel noget med, når to grupper fans diskuterer noget andet. Det kan også faktisk være, hvis man har der kan være nogle fans, som er uenige, selvom de er fans af samme stjerne eller samme serie eller et eller andet, så kan de komme op og diskutere nogle ting med, hvordan man skal forstå det, eller hvis de gør noget, så kan de blive sure, nogle af dem, og nogle andre kan forsvare et eller andet.